Jeg har en case, som jeg gerne vil vise jer. Casen er en del år gammel, men den viser meget godt og meget tydeligt, hvordan man ved hjælp af en branding-platform og ved at bryde konventionerne i markedet, kan vinde markedet. En mand kommer ind på reklamebureauet. Han har sagt sit job også op hos Bonbon, hvor han var salgschef. Og han har købt en pillepressemaskine. Og nu kan han lave de her tabletter, som var utrolig populære på det tidspunkt. De består af noget pulver og nogle smagstoffer og er utrolig nemme at lave. Han spurgte, om vi kunne vinde markedet for ham, og det sagde vi selvfølgelig ja til. Vi så på, hvad konkurrenterne gjorde, og der var heldigvis en fuldstændig klar konvention på markedet. Alle æsker var lavet af plastik. Alle æsker hed åndenavne. De hed Sminter, Fresh og Frisk. Alle æsker var i skrigende farver. De var blå og gule og grønne og røde. En fuldstændig klar konvention, hvor alle bare havde kigget på konkurrenten og sagt, det kan jeg også gøre. Vi lavede simpelthen en konklusion på deres branding-platform, hvor vi sagde, det de sælger, alle de andre, det er middel mod dårlig ånde. Fordi hvis du tog en tablet, så skjulte det lidt, og man bød heller ikke andre af dem. Og det var jo fint. Nu var konkurrenterne sat på plads. Nu skulle vi lave vores egen branding-platform, der kunne bryde den konvention på markedet. Så vi valgte at lave en branding-platform, der hed, vi sælger ikke middel mod dårlig ånde, vi sælger god smag. Så vores branding-platform kom simpelthen til at hedde god smag. Og så lavede vi denne her. Vi styrede alt ind efter, at det skulle være god smag. Æsken skulle være god smag, navnet skulle være god smag, den skulle ikke kunne købes på tankstationer i supermarkeder. Vi prissatte den til at koste dobbelt af andre. Og efter et år var de andre stort set ude af markedet. De blev solgt, fordi folk brugte dem til at fylde æsken op med, fordi de kostede det halve. Produktet blev en kæmpe succes, og casen her viser, at hvis man ser på, hvad konkurrenterne gør, bryder konventionen for hvad de gør, og skaber sin egen platform, så kan man vinde et marked.